Så velkommen tilbage. Jeg skal prøve at lave en video om den her motor. Den her kæmpe monstermotor, den sidder på sådan en Tupolev, en TU95. Jeg har lige lavet en video om. Den sidder på sådan et damme. Jeg har åbnet så mange vinduer nu, at jeg kan ikke åbne mere nu. Men det er en af verdens kraftigste motor. Der er kun faktisk kraftigere. Der er sådan en, der hedder en Airbus. Den her Airbus A400M har også en kæmpe motor på os. Vi har nogle af verdens største, så man kan lave et rigtig godt vandfly. Sådan et vandfly med fire motor på. Og de tror, de er de der Europrop TP400. Det er hvad, de har 11.000 heste. Turbopæn motor, men jeg kan ikke åbne mere. Så det er Airbus, der laver sådan en. Jeg kan ikke åbne flere vinduer, fordi jeg har åbnet så mange ting nu. Så den stammer fra Sovjetunionen fra 1952 og sidder på mange forskellige sådan en Antonov AN-22, jeg også har åbnet. Jeg tror, at den forsvandt, men den sidder på det der bombefly, men der kommer i flere forskellige versioner. Sidder også på verdens hurtigste passagerfly. Sidder også på den der TU-142, som jeg ikke har fået læst om endnu. Så den ser sådan nu. Så er det sådan en kæmpe monstermotor. De bruger dem... De der Tupolev bombefly, dem de bruger til at bombe, russerne bruger nu til at bombe Ukraine med cruisermissiler. Der har lige været et kæmpe angreb her tidlig morges. De lettede fra et eller andet airbase i Rusland, og så de fløjet på timer om natten. Det kan de jo se fra spionsatellitter, når de letter, og så ved de jo godt, hvad der er ved at ske. Så det er Kiev, hovedstaden i Ukraine, også blevet angrebet med over 30 missiler. Nu skyder de af. Der sidder en motor der, for eksempel en NK-12MP. Den er næsten 15.000 heste. Den sidder på den. Der er også en, der hedder MPM. Endnu en, der er sidste nye model med halv. Endnu flere hestekræfter, så den er nok mere end 15.000. Den har halvdelen af vibrationer, plus har de en anden type propeller. Den sidder på den der, så det er sådan en motor, de har opgraderet. Så faktisk må de jo så nærmest bygge den endnu. De må jo lave de der motorer et eller andet sted på en fabrik i Rusland. Og bygge den. Jeg ved ikke om de andre fly, om det er nogen, de bruger nu. Så langt der er ikke noget. Vi har det der, det nok, ligner nok noget, de bruger. Sådan en lang række spionfly, det bruger de ikke. Den bruger det, jeg ved ikke, de der Antonov 22, et heavy transportfly. Så er det så turbopropelmotor, jeg skal lige læse den også, hvordan de virker der. De sidder på mange moderne fly, sidder der sådan nogle turbopropelmotor, så også på de der ATR. ATR 72 fly, som jeg også kan læse om. ATR, det sidder på sådan nogle ATR 42, det er sådan nogle turbopropelmotor, der sidder på det. Så altså, det er ligesom et bil, man bliver nødt til at vide på fly, man bliver også nødt til at vide hvilken motor, der sidder på fly, ligesom hvis man har en bil, hvor man bliver også nødt til at vide noget om hvilken motor, der sidder i. Sådan er det også, hvis man køber en gammel brugt bil, jamen så hænger der altså hundredvis af gamle bilmotorer. Hver eneste gang de der bilmodeller skifter, får en ny opgradering, så skifter med få års mellemrum, har de altså skiftet motor. Men sådan er det altså ikke med fly. Fly bruger de altså samme motor nærmest i mange årtier. Nå, så kan man læse, hvad det er for en motor. Så der er forskellige typer. Pratt & Whitney 120.
Så jeg kan ikke åbne det mere. Det er noget, der hedder Pratt & Whitney PV100 serie. Op fra 1800 til 1500. Så der er forskellige motor man kan bruge. Der er sådan en ATR 2-600 og 1400 heste. Så er der en S600S med endnu kraftigere motor. Så er det så højere cruise speed. De har samme cruise speed, de her. Og de har så kortere rækkevidde. Det er så den der er mest økonomisk. Den der hedder Strive 400. Den har længst rækkevidde på 1400 km. Så med det gør den så har en høj cruisehastighed de andre der. Så men det er så også når motoren bliver kraftigere, jamen så letter den også hurtigere. Altså det står der ikke her, man kan ikke se, der er ikke oversigt der med hvor mange fod den skal bruge til at lette sådan. Så det er en motorserie der hedder PW100. Så der så den bruger de Dennis Air Transport bruger. Den er simpelthen væk. Jeg er kommet til at lukke den der ATR 72, men der er så mange åbne nu. Så lad os prøve at åbne den igen. Den er forsvundet, skal jeg bruge. Så nu har så mange åbne. Så det er en ATR 72. Det er Dennis Air Transport. Den der flyver København og Bornholm. Og København og Røgne, de er på Sønne. De flyver alle mulige steder hen. Der sidder sådan en tur, der er nok ikke sådan en PW100, det er nok en, der er endnu kraftigere. Og det er også i alle mulige versioner. Så det er jo at gå ind på, hvor gammel de er. Der sidder det sådan en, det er faktisk en af det samme, de der PW100. Der er en PW127. Så det kan godt være, at der er det samme motor på. Det er sådan en stor model, en PW127 XT på ca. 1500 heste, altså stykket. Der er så 5000 heste sådan. Så den cruiser 510 km/t og flyver 1500 km. Jeg ved ikke om det er 70 gange 90 personer med maks 95 kilo. Kan den flyve 1500 km, men det er altså også nok til at flyve København til London. Eller København ned til Milano. Eller Venedig, tror jeg København-Venedig er der 1200 km. Så det er så næsten 40, den kan flyve København til Rom. Så nu har jeg simpelthen så mange, som nu så ved, hvad turbomotor. Jo, der var en der åben der. Så de må altså bygge den stadigvæk. Jeg tror ikke, de bare sådan op, og de må have en, for de laver dem som helt nye stadigvæk, tror jeg. For de har, Rusland har 35 eller sådan noget. De der TU-95, de har 35 stykker sådan noget, med fire motor på hver. De har 30 brug gange 4, det er 120, så de skal have 120 funktionsdygtige motor. Så de må have, jeg ved ikke hvad der står. Det er jo nok nedlagt, hvor de bygger sådan nogle der. Hvor om de så står motoren også helt tilbage fra, ja, for helt tilbage fra 80'erne og 90'erne. Hvor gammel de er, de der motor. Den moderniserede, jeg ved ikke om de bygger dem for nye, ikke? Det tror jeg ikke de gør. Så hvor de gør dem, hvor de gør dem så.
Det er så turbopropel, hvordan sådan en virker. Jeg skal også lige læse om det. Hvordan den suger luft ind. Det bliver sådan, hvis man er pilot på sådan et turbopropelfly. Sådan en ATA-72, bliver man så nødt til at vide noget om, hvordan motoren fungerer. Hvordan temperaturen ting og sager sådan noget. Så det er også det er et pilot. Det er jo ikke bare at flyve flyet. Man skal også overvåge motoren. Hvordan motoren har det, om den er rigtig temperatur og tryk og omdrejninger på propeller og sådan noget. Det er også noget, de skal jo ikke bare flyve af flyet jo. De skal overvåge motoren også, hvordan motoren har det. Det er derfor, man har to motor. Det er bedst at have motor på. To motor, fordi hvis man får motorstop. Så det er de der, som Danmark har, de der C-130 Hercules. Så vi skulle hellere købe de der Airbus A400M. Men jeg tror, der er en, der hedder Super Hercules. Jeg skal også læse om det, men jeg kan ikke åbne mere nu. Faktisk, den der vil jeg rigtig gerne lade. Lad os lige åbne den alligevel. Og så på alle de der moderne, altså de fleste motor, tror jeg, er turbopropel. Det er nok der forskellige motorer, så du skal læse det også. Nå, det er den der Hercules, Danmark har haft altid, men der er også en, der hedder Super. Den der Super CJ, Super Hercules. Men altså, nu kan jeg så ikke åbne, må lade være med at åbne mere nu. Jeg tror, det er den, har Danmark har den store version. Så, og der kan man læse om Dennis Air Force. Man kan søge. Den der Jørgen Super, man lærer med, og det er en ny motor, så jeg tror, det er sådan en Danmark har, de har den C-130 Jørgen Super Hercules. Men lad os vente til at åbne det, så vi så engang på det læst. Den der spørgsmål om, de tror, det kommer fra den der TU-95, har den samme motor, den vi laver en video om nu. Den er, den bruger, russeren bruger dem, har 100 af dem, så de har så en masse af de der motor. Så sidder den der samme motor på. Som jeg ikke kan huske, hvad hedder, om det står i titlen. Varianter. Nej, den bruger den der MP Kuznetsov. NK12MP. Den der bruger. Så den rækker 6.500 km der. Men de der andre der, de der TU-95 rækker 15.000. Så det er sådan et spionfly. Som vi så stadigvæk bruger. Vi bruger dem stadigvæk, det gør det så. Så er der den der AN, den kommer også åben. Spørgsmål om de bruger den, de sidder også på den motor, de sidder også på den. Så de har altså mange hundrede af de der motor. Så de har 68 af dem. Så de har dem altså stadigvæk, der står Limit Service, så der sidder også en masse motor på de her. Så de har altså en masse, de der, de smider mørk ud. De bruger de der motor til reserve dem. Jeg tror også, Rusland var sådan et kæmpe rigt land. Hvorfor de bruger sådan nogle gamle ting fra sovjettiden. Hvorfor de ikke udvikler. Det gør det altså også. Ja, de har jo moderne jægerfly. Men så ikke deres bombefly er fra sovjettiden. Så de bruger dem så stadigvæk. Der sidder der motor, de kan bruge, de kan renovere de der motor. Så de holder et eller andet sted, holder de.
bruger den der MA-version. Den rækker op til 11.000 km, der. Så den bruger de skam, ja, de har den stadigvæk. Og hvem så der? Det er noget helt andet, det er på 2. verdenskrig. Sådan en flyvende fæstning. Jeg ved ikke om det er turbo, det er ikke sikkert, det er turbopropelmotor. Det tror jeg ikke, det var. Det er så missiler, som de bruger i Rusland, som sidder under de der TU-95. Sådan nogle, de har fyret af i nat mod Ukraine. De kan også have atombomber på. De her KH-55. Det er en ø ude i land, der hedder Engelskø. Med en engelsk base, som jeg skal læse om. Den 22M, det er en jet, som de også har mange af. De har 500 af den. Og et af dem, du kan altså ikke åbne mere, fordi min computer er ved at eksplodere. De har også sådan en TU-60. Dem har de 37 af, også fra Sovjet-tiden. Der de simpelthen producerer dem stadigvæk, de laver dem stadigvæk, de her. Så. Men jeg skal sige, at det var nok med den motor her.